Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg prøve at spille Malus Tower Defense 6. Jeg har spillet en hel del før. Det bliver den første gaming video, der kommer ud på min YouTube kanal. Så ja, vi skal lige komme i gang med det her. Man kan se de andre ting her. Vi kan starte med at claim den her præmie. Jeg har været inde og kigge på den her præmie her. Så der var lige noget. Vi starter sgu med 500 kryds med. Hold da magle. Og 0-4-0 af mand. Den er god, så den der app der. Og så, vi kommer nok til at altid starte med videoen, hvor vi tager den her kiste her. Fordi den er god, den der kiste her. Så ja. Nu skal vi lige prøve den her bane. Vi skal selvfølgelig ikke tage den på hard mode allerede nu. Nu skal vi upgrade. Det var sådan noget. Upgrade. Så vi kører den næste vej. Så hvis jeg opgraderer den der, og sådan. Vi tager autostarter til. Det er godt autostarter til. Så ser vi bare her og venter. Jeg satte langsomt det der ikke. Jeg tror lige vi stopper. Kan vi nu hurtigt ud? Det kan vi også bare lige. Punktet der hurtigt. Det er lidt træls, vi ikke har nogle pigge dernede. Vi tager sgu også lige. Den vil jeg faktisk gerne have noget. Det vil jeg så virkelig gerne have. Kan vi ikke bare... Det er ikke noget sådan her. Så kan man da se på upgrades. Nu kigger vi lige, hvorfor nogen der vil have her. Så ja. Det skal jeg kan aldrig aflægge. Det er simpelthen så dårligt, men det skal jeg nu åbenbart være nødt til. Det er sådan god nok, det er ret god nok. Ja, det er det. Var allerede godt. Jeg kan lade den der låse op. Ja, og det der. Triple skud, eller kan vi bare den der. Ja. Jeg plejer at se, hvor lidt den her held. Jeg tror, vi klipper ind til, at vi, eller jeg, når til Røst. Nu det her alligevel er så let. Camouflage. Her skal vi sgu have helikopteren. Følge boost, nej. Lås på plads. Ej, nu tror jeg, vi lås på plads. Der. Okay, det gik så temmelig hurtigt, det der.
Eller nu skal vi sgu også helt op på det. Staratus. Det skal vi ikke have. Ja, det, de kommer bare. Okay, jeg købte det. Nu er det rigtig vildt, hvad jeg skal have. Og den er også ret god. Og så var det den der, jeg gerne vil have. For den her, det sagde jeg jo også bare helt derude. Okay, ja. Nice. Så har vi tænkt bare lige frispil. Ja. Det giver så ikke at have noget. Det var så hellere spot den der. Den er egentlig også fint nok. Det er 650. Det er nice. Jeg skal jo have en mere, der kan tage camouflage. Okay, nu kan vi sgu opgradere. Det er en dårlig upgrade af den. Så vi skal have level 11. Det var altså ubåd. Og hvis jeg gør det, og så okay, for det på. Og det kan jeg lige godt på quiz. Og så er det lidt for langsomt på det, fordi jeg ved, at vi i hvert fald ikke kommer til at dø. Men så hvis vi lige køber den der på, så får vi lige vores kanon lidt større rækkevidde. Men det kan sgu ikke tage noget. Så jeg skal lige have en ny helikopter, der også lige kan tage camouflage. Ja. Her er der helikopter. Nu burde vi jo godt kunne klare det. Klare det ikke i hvert fald. Over 400. Så, ja. Og vi tager på. Vi skal også have ham her, fordi han kan ikke. Han er også ret god ham her. Men fuck, at jeg tager et heldig god ting. Nu kan jeg godt lige se helikopter. Helikopter. Du kan stresse her lige en lille smule. Det burde vi sgu da ikke. Det burde vi ikke dø af. Se der. Så lige her nogle helikopter, der kan tage camouflage. Det er der ikke også. Har jeg ikke nok point til det? Har jeg sgu ikke engang. Det går hurtigt.
Ja, det flækker vi. Så jeg klipper lige indtil, at det går dårligt. Okay. Vi tænker, at vi skal kunne og klare runde 100, det burde vi godt kunne. Nej, det kan ikke. Så døde vi sgu. Så døde vi. Det var nogle helikopter, der ikke kunne noget der. Så videoen, den slutter. Ej, vi tager lige en gratis tur. Så vi klipper indtil det vi klipper indtil det at jeg er ved at dø. Nå. Ja, okay, videoen, det kommer sgu til at slippe her. Det kommer til at slutte her videoen. Desværre. Vi ses!